I Superligaen har AGF besøg af Sønderjysk. Sidst de to hold mødtes, der blev det 2-1 til gæsterne. Lad os prøve at se, om vi kan blive kloge på den her kamp. AGF mod Sønderjysk, hvad skal vi spille på? AGF er Superligaens største humørhold. Altså, når det går godt, så går det rødt, og når det går dårligt, så går det rigtig dårligt, og det har det gjort et stykke tid, synes jeg. Så jeg tror, at Sønderjysk kommer til at vinde den her, også selvom de mangler Janus Drachmann derinde til at lægge skærp forsvaret. Så har de bare mere kynisme over sig, så en Sønderjysk sejr herfra. Jeg spiller lidt mere forsigtigt. Jeg har også mest fidus til gæsterne. Jeg spiller Sønderjyske sejr, men jeg spiller med den lille hale, der hedder Draw No Bet, altså pengene tilbage. Vi er uafgjort, men til gengæld, så fin betaling, hvis Sønderjyske vinder. Yes. Jeg kigger på oddsen her, og de giver ingen mening for mig. Hvordan kan Superligaens nummer 9, der møder Superligaens nummer 3, hvordan kan det så være, at AGF, som er på 9. pladsen, er favoritter, relativt store favoritter her, og du får 3 gange pengene på en ren Sønderjysk sejr? Det giver ingen mening for mig. Jeg gør jo præcis det samme, som du gør. Jeg spiller to sætter som et draw no bet, så hvis det skulle blive uafgjort, så får jeg penge i retur. Nej, men vurderingerne her for os, hvor der altså er mest fidus til gæsterne fra Sønderjyske, når de gæster Aarhus i Superligaen.